Det er fint. Det er vigtigt, at vi allerede får mod tidsmanden lige fra morgenstunden. Ikke? Alle sidder der og tænker, kører den defensiv, men man kan bare se, hvis man kommer først på toppen, ikke? Der er guldmedaljer og champagne til alle drengene. Chefredaktøren herovre. Har du nogle nyheder? Nej, jeg vil bare gerne have nogle brosten i stedet for det her. Hvad med bjergbenene her? Jo. De kommer. Bjergbenene. Ja, det er fint. Godt. Endnu. Nå. Hvad skal vi i dag? Vi skal ud og køre, og det er tidligt. Klokken er kun lige 6. Vi skal ud og køre Marmadou 3 gange. Undskyld. Hvor mange regner med, der kommer op over 3 gange i dag? 3. Ja. 2 eller 3 gange i dag? 3 selvfølgelig. 2 i. 1 eller 2? Eller 3. 2. 3. 4. Okay. Frisk. Okay. Sig ikke noget. Det er kraft, det man godt kører, Tofte.
skihop.